Hvordan føles det lige nu? Det er fantastisk, altså. Jeg elsker Odense Film Festival, altså. Og har altid været virkelig glad for at være med på det, altså. Og så talentprisen, altså. Det er stort. Det er rigtig stort. Og mens vi lige står og snakker lidt videre om det, jeg har en lille en flaske bobler med her. Skal vi ikke lige få den åbnet? Det tænker jeg, det må du... Nu skal du alligevel ind i rytmen med at åbne sådan en flaske. Hvordan var det at skulle op på scenen i dag? Det er altid lidt nervepirrende, synes jeg. Men det er jo... Altså, det er rart at få den... Den anerkendelse, altså. Og det er der, man føler den stærke, synes jeg. Og nu jeg laver jo ikke film, og hvis jeg gjorde, ville jeg nok ikke være lige så god til det. Men når man så står deroppe og kigger ud over det her publikum, hvad er det for en følelse? Det er nogle store filmfolk, man står overfor jo, altså. Og man er stadig selv ny, så det er... Det er jo altså... Ja. Fandme en ære, altså. Og så lige til sidst, altså nu, det er det talentprisen. Ja. Nu havde vi lige før besøg af Milan Larmi, han fik også en talentpris sidste år, så han så gået videre nu. Hvad, det er dygtigt, altså. Og hvad er tankerne nu det her? Hvad skal det lede hen til? Jeg skal bare lave film. Altså, jeg er meget enig i mange af de ting, der blev sagt op på scenen i dag. Det er arbejde, altså. Det er rigtig, rigtig meget arbejde. Men det er sjov arbejde. Er vi tilbage i Odense næste år? Det er vi helt sikkert her. Skål. Skål og tillykke. Jo, tak.